Hvor tager du? Hvor tager du? Det er den. Du kan bare tage stangen. Du skal holde den fri af grøden. Du skal lige løbe den træt, og så holde den fri af det grød der, så den løber den vej, så skal du trække den vej. Du skal lige lade den løbe træt, så man kan få den op i overfladen. Nu løber den igen. Du skal bare styre den, så den ikke løber ind i grøden. Så hiver den vej. Sådan er det. Bare stille og roligt. Høj, jeg går den ikke her. Ja, jeg har ikke kræfter til det der. Så skal vi bare den så lægge stille op i overfladen, så jeg kan tage den med den. Bare stille og roligt rundt med den. Jeg kan hive mere ind. Nu skal du bare nøjes med at løfte stangen, når den er træt nok. Og så der står en til nedenover. Så løfter du stangen stille og roligt ind. Løft stangen lidt mere. Ja. Der fik den en, hva'? Havde det været en karuse, så havde den ikke haft de der to skægtråde der. Havde det været en karpe, så havde de været endnu længere. Så det er en blanding mellem en karpe og en karuse. Ja. Det er dem, der svømmer rundt her. Nogle gange så svømmer de rundt hele tiden på lavt vand.